Hej og hjertelig velkommen til Ria, mit lille hjørne af YouTube. I den her video der vil jeg gerne vise jer min Winsor & Newton inks, eller blæk. Det var dem jeg lige panorerede hen over i starten. Jeg har også lavet et lille swatch ark, eller prøveark, hvad I vil kalde det, så I kunne få lov til lige at se hvordan farverne de så ud. Og det her det er så de farver jeg har i de her inks. I den her video kommer jeg til at bruge en palette. Den er købt i Søsteren Grene, og den var ikke særlig dyr. Jeg kommer også til at bruge en pipet, og så har jeg nogle pensler, jeg faktisk har købt på Wish, som utrolig nok er udmærket kvalitet, alt til at trække. Og prøv lige at se det her design, altså. Jeg synes simpelthen, de er så søde, de der design, der er på alle æskerne til tingene. Og det er så også det samme design, som er på selve inkflasken eller beholderen, hvad man skal kalde den. Hvis man skal bruge sådan nogle ink her, så vil jeg foreslå, at man bruger noget watercolor paper eller noget mixed media paper til, som ligesom kan holde på den væske, som er i det her flydende ink. Fordi ellers så, som I kan se her på den gule, så begynder det at fnuller lidt papiret, fordi det er ganske almindeligt tyndt papir, og det jeg bruger, fordi at jeg stadig holder på, at jeg skal bruge min lille fine sketchbog. Og grunden til, at jeg stadig holder på, at jeg skal bruge min sketchbog, det er fordi, at den kan jeg have med alle steder. Det er bare lige at lægge den ned i, og så er den ligesom klar. Så har jeg også mine to rejsepenalhus, hvis man kan kalde dem det. De er forholdsvis store. Men ja, det synes jeg egentlig er ret genialt med sådan en sketchbog her. Og så har man det hele, alle sine tegninger samlet, og man har papiret, og det fungerer. Men ulempen er så bare, at papiret fnuller, når det er sådan noget, nogle våde materialer, man bruger, vandfarve, akrylmaling eller ink på den her måde, og det krøller også lidt papiret, så det er så lige et minus, man lige skal være opmærksom på, men jeg synes nu egentlig bare, det giver det lidt charme, så whatever floats your boat. Jeg vil i øvrigt godt lige slå et slag for de her inkbeholdere eller inkflasker, hvad vi nu kalder dem. Noget af det, jeg synes, der er virkelig, virkelig dejligt ved dem, det er, hvor utrolig længe de faktisk holder. Og til rigtig, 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 rigtig mange tegninger, hvis det er det, man vælger at bruge dem til. Jeg har for eksempel en, jeg købte i den gamle by for, ja, det er efterhånden mange år siden nu. Det er over 15 år siden, jeg købte den. Den har jeg altså stadigvæk. Den er elsket og brugt lige siden dengang. Og der er stadig masser og masser i den, og det har fin holdbarhed, og det regner jeg da sådan set også med dem her, Provincial Newton, at de kommer til at holde i rigtig, rigtig mange år. Fordi man bruger virkelig ikke ret meget af det, og man kan så også, som jeg gjorde her, lave det, man kalder en waterwash, hvor at man tager en lille bitte dråbe, mere skal der faktisk ikke til, an på hvor kraftig eller ikke kraftig man ønsker sin farve selvfølgelig. Og så blander den med en mængde vand, indtil man har den farve, man så ønsker. Og det er faktisk... jamen altså, jeg kan faktisk ikke sige noget negativt i forhold til det. Så hvis man gerne vil have det, godt at de har en lidt høj pris, måske sådan nogle inks. Men de holder virkelig, virkelig også længe, og de har jo nogle virkelig, virkelig flotte farver. I hvert fald dem her fra Winsor & Newton. Og der findes også mange andre mærker. Jeg har et par stykker andre også af forskellige slags. Winsor & Newton, det er så det eneste, jeg har sådan en større mængde af forskellige farver. Så det var derfor, jeg valgte at bruge dem og koncentrere mig om dem i den her. Og noget andet, som også kan være værd at vide med de her inks i forskellige beholdere, det er, at de går faktisk også at blande farverne. Så hvis ikke lige man synes, man har den farve, man gerne vil have, så kan man tage en dråbe her, en dråbe der og en anden farve, og så få
fået den farve, man egentlig gerne vil have. Så de går altså også at blande. Så det er værd lige at tage med i ens overvejelser også, når man investerer i dem. At man behøver måske ikke alle nuancerne. Man kan godt nøjes med for eksempel en gul, en rød og en blå. Og så måske en sort for ligesom at få mørke ind over os. Så man behøver ikke købe et kæmpe sæt, man kan faktisk godt nøjes med nogle stykker, og så selv mixe sine farver med dem også, så det, ja, det er også værd at tage med. Og I får lige igen et af de søde designs at se. Er de ikke søde? De farver, jeg har i min Winter Newton samling, de er sådan lidt efterårsagtige. Og det er sammenlagt med, at det er pænt koldt der, hvor jeg er nu. Det inspirerede mig ligesom til, at det blev måske lidt efterårsagtigt billede. Men efteråret, det har altså også mange flotte farver, og når det engang bliver forår, så må jeg lave et ordentligt forårsbillede. Og ja, altså, jeg ved jo godt, at vi lige har haft nogle rigtig, rigtig dejlige dage med solskin og sådan varmt og vindstille og egentlig forholdsvis lækkert vejr, men lige nu, da jeg tegnede den her tegning, der var det koldt. Så derfor så var det mere efterår end forår. Så ja. Jeg glæder mig til, det bare sådan helt forår hele tiden. Sådan dejligt varmt. Rart. Sommeren på vej. Forår-agtigt. Der var sådan nogle steder, hvor jeg kom til at splatte lidt udenfor med farven i forhold til de streger, jeg havde sat. Og mit råd til det med sådan nogle inkser, det er at lade det tørre. Eller, der findes to muligheder. Den ene, det er at lade det tørre, og så bruge en Posca til ligesom at lægge ovenpå, når det er tørt. Og så er det væk, man ser det ikke. Eller man kan tage noget vand på en pensel, og så lige forsøge at tynde det ned, mens det stadig er vådt. Det skal så være, mens det stadig er vådt. Det forsvinder ikke helt, men det bliver i hvert fald gjort blegere, så man måske ikke ser det. Jeg valgte at bruge min Posca, fordi at... jeg kan ligesom bare godt lide min Posca, okay?
Men rigtig mange tak, fordi at du så med. Og så håber jeg, at nogen er blevet inspireret til at bruge de her inks, fordi at de er faktisk rigtig gode. Og de er sjove at bruge. Så tak, fordi du så med. Og på gensyn.